Her er lokationer fra filmen Det skete på Møllegården fra 1960. Det var dengang, at solen skinnede om sommeren, og sinopsmarkerne stod i fuld flor, og før de danske piger fik botox og hvad der ellers kan laves nu om dage. I filmen ses Poul Reichhardt, Christian Arhoff, Ib Mosin og Ole Neumann. Filmen er en typisk Morten Korch-film, og den første lokation er filmet her ved Roskilde, og det er Kattinge Sø, man kan se i baggrunden. Og der må man sige, at svinget, hvor bussen den kører, den ligner sig selv. Og det har også lykkedes mig at finde husene, som de kører forbi med bussen. Det var helt tilfældigt, at jeg kunne genkende det her på vej hen mod en anden lokation, som jeg skulle filme. Så er vi taget til Farum, hvor det næste lokation er, og det er her, hvor Poul Reichhardt, som spiller Martin Poulsen i filmen, han stiger af bussen i Vangeby, som er en idyllisk fiskerby ved Sjællands sydkyst. Han ankommer til byen, fordi han har arvet onklens kutter, som hedder Neptun, og et lille hus, som ligger nede ved havnen. Og her tilbyder en af de lokale, spillet af Hans W. Petersen, at tage hans kufferter med ned på den lokale kro. Og så er det faktisk her på Farumvejen, at Poul Reichhardt han kommer gående. Jeg synes sagtens, man kan kende landskabet i baggrunden. Den næste lokation er filmet her ved Gandøse Kro, og det er scenen, hvor at Hans W. Petersen han kommer kørende her med Poul Reichhardts kufferter. Og så går han ind på kroen og sladrer til de andre fiskere om, at nu er der kommet en ny ejer af båden Neptun. Her er vi så taget hele vejen til Rødvig, som ligger på Stevns, og det er scenen, hvor Poul Reichhardt han ankommer til havnen. Og der kan man kende baggrunden og stedet. Det her skulle være stedet overfor. Jeg er ikke sikker på, at det er det rigtige sted, der er vist her, men sådan ser stedet i hvert fald ud overfor dette her. Her prøver han at skille nogle børn ad, som er kommet op og slås, og det er blandt andet Ole Neumann, som spiller Lille Per i Far til Fire-filmene. Og så møder Martin for første gang Anna, og han forelsker sig lidt i hende. Her på Rødvig Havn finder man byens varetegn, og det er flinteovnen. Ovnen blev brugt til at brænde flint. Den har en historisk værdi, den der beskriver en periode i områdets historie. Flint blev blandt andet brugt til at forsyne Danmark med våben og andre værktøjer. Her er lokationen, hvor Martin, spillet af Poul Reichhardt, han ankommer til havnen og ser sin båd første gang, og der kan man kende bygningen i baggrunden. På båden Neptun modtages Martin med åbne arme af Mikkel Vind, spillet af Christian Arnhoff, en festlig gammel fyr, der gennem mange år har fisket med Neptun og kender den som sin egen bukselomme. Mikkel har hyret sin nevø, Anders, som bliver spillet af Ib Mosin. Han er en dygtig ung fisker, og sammen med disse to begynder Martin på sin nye tilværelse.
Her sejler de ud af havnen, og sådan ser den ud i dag. Her er fiskeren Bertel Simonsen, spillet af Jørgen Jeppesen. Han ejer den største kutter på havnen og betragtes som en konge i det lille samfund. Og han er bestemt ikke glad for, at Martin Poulsen er blevet en del af havnemiljøet, fordi han kører noget smuglerforretning ved siden af. Her har jeg fundet lokationen for det sted, han bor i filmen. Her er Anders og Martin på vej op til Møllegården, og der vil han lige vise ham vandmøllen på vejen. Midt i det naturskønne område Elverdamsdalen finder vi Trædre Mølle, og den sidste er i alt 13 vandmøller, der tidligere fandtes i området. Trædre Mølles historie går helt tilbage til 1300-tallet. Området her er stadig til at kende, og det er stedet, hvor de går ned og kigger på møllen. Og den ligner jo sig selv stadigvæk. Vandet i møllen larmer faktisk mere, end man skulle tro. Jeg har dog taget lyden fra her. Her er en anden scene fra samme lokation, og det er, hvor Claus, spillet af Ole Neumann, han gemmer sig for fiskerne, og det gør han her ved det her træ, og der kommer de gående her med deres smuglervarer. Og selvom det ikke er en underlig ting, så er det ret sjovt at stå på stedet og se, at der faktisk ikke er sket noget siden 1960. Til lokationen fra, hvor Poul Reichhardt han kalker Møllegården og synger sangen om Rødtop, ja, der måtte jeg have fat i Facebook-gruppen for at finde svar på, hvor det kunne være henne. Og der fandt vi ud af, at det var filmet her ved Borgnæsgård, og der kan man se her ved den røde ring, hvor det var, at Poul Reichhardt han stod og kalkede. Gården brændte desværre ned til grunden i 1962, og en ny gård blev senere genopført, dog ikke helt det samme sted. Det var ikke alle scener fra Borgnæsgård, som skulle være Møllegården i filmen. Der er også optaget nogle scener her ved Løvemosegård. Og der er selvfølgelig sket noget ved bygningerne, siden dengang filmen blev optaget. Men ellers er stedet til at kende. Og det er scenen, hvor Anna hun får en vask af Bertel Simonsen, fordi han prøver at gøre kur til hende. Og her vil jeg gerne takke Christian Nyby, som følger med på kanalen her. Han skrev simpelthen til mig for at give mig den her lokation, som jeg slet ikke vidste eksisterede. Scenen, hvor Ole Neumann han løber ud i natten, er også optaget her, og der kan man kende hakket ind til gården. Her har jeg nogenlunde fundet den lokation, hvor Martin står og snakker med skurken i filmen, som hedder Bertel Simonsen, og der kan man kende klinten i baggrunden. Her er vi tilbage til Trædre Mølle, og det er, hvor Martin han viser Anna, hvor smuglergodset er gemt. Så skærer de advar mod stærke bedler, og det er her, hvor Bertel Simonsen han slår Martha, som er hans kæreste. Uha, han er en led fyr.
Der er mange, der ikke vil finde sig i hans opførsel på havnen, og heller ikke finde sig i at blive mistænkt for at være smuglere, så det ender med et stort slagsmål. Og det foregår på lokationen lige her. Slutscenen, hvor Martin og Anna endelig får hinanden, er optaget på lokationen her. Vi er stadig på havnen, og det lykkes mig at finde det helt rigtige sted.